også startsignalet til start nummer 3, Emilia Katarina Holmgren Madsen og Maus. Og vi har også nu start nummer 4, Charlotte Klarskov Jensen og Sullivan John til at holde klar herinde på banen. Og start nummer 5, Anna Rode Andersen, må også gerne holde klar ude på banen. Dygtig Maus. Hun er nummer 13, Mads. Hun er vist nummer 13. 17? Ja. Yes. Sidste. Yes. Ja! Hold da op, da. Det er vildt, Camilla. Så må hun godt sætte sig nu. Ja. Den er nok lidt rådrummet. Det er det, vi tæller. Det er fint.